Jeg hedder Lars Pedersen og er autodidakt billedkunstner fra Aalborg. Og jeg startede sådan rigtig med at lave kunst tilbage i midten af 90'erne. Og jamen, var en portør på Aalborg Sygehus Nord. Sagde til min daværende kone i 2000, at nu ville jeg prøve at bruge tiden fuldt ud på at lave billedkunst. Og det har jeg så gjort lige siden. I 16 var jeg ude for uheld, hvor jeg faldt på en trap, og har faktisk ikke arbejdet i 8 år. Jeg har fået lavet lidt malerier, men ikke i den der størrelse, som jeg i virkeligheden godt kunne tænke mig at lave malerier i. Så blev jeg kontaktet af Michael Madsen, som ejer det her fine galleri XM3 i Aalborg Øst, om jeg kunne tænke mig at lave en udstilling, hvor jeg havde fuldstændig fri hænder. Og det er jo sjældent, man har det, når man udstiller afsted. Normalt så vil billederne jo bare hænge på den her måde. Så jeg tog det op som en udfordring og prøvede at lave en helhedsinstallation, hvor jeg ligesom har trukket nogle af de ting, som kunne være i mine malerier ud i rummet. Sat nogle gardiner op, sat nogle skulpturer og prøve at få billederne til ligesom at komme ud i rummet. Så det har været super fedt. Og lige noget for sådan en som mig at få lov at lave sådan noget. Nu har jeg jo undervist på Billedkunstskolen i Aalborg i en årrække, og har også selv lavet en kunstskole med 3 andre kunstnere fra Aalborg, hvor vi gjorde folk klar til at komme på Kunstakademiet. Men i virkeligheden synes jeg jo, at du skal bare lave de ting, der falder ind, og så kan du prøve at sende ind til de 4 censurerede udstillinger, som er i landet. Der er sommerudstillingen i Bro, og så er det påskeudstillingen i Aarhus, og så er det 2 i København, det er forårs- og efterårsudstillingen. Når du har fået dine værker ind de steder, jamen så er du sådan set autodidakt kunstner. Og så er det bare at køre på. Ja. Så for at få vist dine ting frem og finde steder, du kan udstille dem. Få dem vist frem til folk.